Det, jeg har lyst til at inspirere jer til i sådan en tid her, det er at blive ved med at have fokus på vores visioner. Og det, som jeg også har lyst til at sige til jer, det er, at det er i hvert fald noget, der hjælper mig rigtig meget. Det er at få kontakt til det, jeg kalder visionen bag visionen. Og det er så det, som jeg dybest set kalder sjælens inderste drøm. Fordi, lad os nu sige, at... Jeg er en, der drømmer om at være ude og synge, eller jeg drømmer om at skrive bøger, eller jeg drømmer om at undervise, jeg drømmer om at holde kurser. Og det har jeg så en forestilling om, at det er min vision. Det, som jeg giver videre her med bogen, det er, at et, et dybere lag af at arbejde med sin vision, er at finde det, som er under visionen, altså visionen under visionen, drømmen bag drømmen. Hvis jeg skal give jer et eksempel, fra mit eget liv. Jamen så i mange år, så drømte jeg om at blive sanger. Blive professionel sanger. Og det er jo noget, som er betinget af ting i den ydre verden. Altså, der skulle så være nogen, der gerne vil have at komme ud og synge, og der skulle være nogen, der gerne vil udgive min musik og alt sådan noget. Men på et tidspunkt, så begyndte jeg at mærke dybere ind i, hvad var egentlig visionen bag den vision? For dybest set var det ikke min vision at blive sanger. Det har heller ikke været min vision at blive forfatter. Og egentlig har det heller aldrig været min vision at være underviser. Nej. Bag ved alle disse drømme, der var der en stor fælles drøm, som var en dyb drøm om at dele mine indre usynlige verdener med andre. At mødes fra min usynlige verden og møde andre mennesker i deres usynlige indre verden. Så egentlig min dybeste vision, min drøm bag alle mine drømme, min vision bag visionen har altid været dybest set at gøre de usynlige verdener synlige. Og det kunne så være igennem, at jeg sang, det kunne være igennem, at jeg skrev bøger, det kunne være igennem, at jeg holdt kurser. Men bag ved det hele var den her som jeg kalder sjælens inderste drøm. Min bog den hedder også Vision, en bog om at virkelig gøre sjælens inderste drøm, fordi den handler om at finde sjælens allerinderste drøm. Hvorfor jeg gerne vil inspirere jer til det i denne her tid, særligt i denne her tid, det er fordi, at mange af de ting, som vi måske har i den ydre vision, det kan ikke lade sig gøre for os lige nu. Jeg kender rigtig mange mennesker, som har været nødt til at aflyse lange kursusforløb. Dygtige undervisere, som ikke har nok elever på deres hold, fordi at de elever, der gerne vil være på deres hold, de har måske ikke råd til et kursus lige nu. Der er mange ting i det her. I hvert fald så kender jeg mange mennesker, som er enormt udfordret i deres vision, altså i det, som de egentlig gør i deres liv. Derfor, igen også, at jeg kender mennesker, og det er faktisk mange mennesker, jeg kender, og som jeg taler med, som har, er gået konkurs med deres virksomheder, som har lukket deres virksomheder ned, og nu i virkeligheden så er nødt til at finde styrken i den allerinderste drøm. Fordi drømmen i det ydre, altså den ydre vision, den er betinget af, at nogle faktorer skal være på plads i den ydre verden. Men sjælens drøm er ikke afhængig af noget i det ydre. Og sjælens drøm er så stærk, at selv når disse ydre muligheder falder bort, så vil den altid finde en vej. Og det er derfor, jeg giver den her video nu, og det er også derfor, jeg gerne vil invitere jer til at læse bogen Vision nu, særligt nu, hvor der er mange udfordringer i, det, i den ydre verden. Og virkelig finde ind til sjælens inderste drøm. Den drøm, som ikke er betinget af noget i det ydre, og som altid finder en vej. Og det jeg faktisk også har lyst til at sige til jer, det er, at i perioder, hvor ligesom de yderste lag af vores vision er udfordret, fordi der måske er noget, vi ikke kan komme igennem med i den ydre verden, fordi der er nogle situationer, som gør, at vi ikke kan gøre de ting, vi plejer at gøre, jamen så vil der ligesom blive skraldet nogle lag af, og så vil vi blive inviteret ind til vores allerinderste drøm. Mit eget eksempel blev meget tyndet for mig under nedlukningerne de to år, hvor jeg ikke kunne komme ud og holde mine kurser, og jeg kunne ikke komme ud og synge min sang. Se, der var det faktisk, jeg satte mig ned og skrev bogen Vision, fordi jeg mærkede, inde bag ved alt det her, så har jeg altså den her inderste drøm om, at inspirere andre mennesker til at finde ind til deres aller inderste drøm, og finde mod og styrke til at gå ud og måske dele deres usynlige verdener, deres indre verdener med andre. Og da jeg ikke kunne komme ud og holde kurser, jamen så kunne jeg jo sætte mig ned og skrive mit visionskursus ned i bogform. Og det er så det, jeg har nu. Og det er det, jeg gerne vil invitere jer med på, på den visionsrejse.